Folk siger, at jeg kommer op i himlen. Hvem siger det? Alle sammen. Jeg synes, himlen ser ud som et kedeligt sted. Har du hørt om helium? Altså det der inde i luftskibene? Ja. Heliums luft er nemlig anderledes end den, der er her på jorden. Nærmest svævende. Op af kæmpe luftballoner og luftskib kravler du op på skorstenen med alle dine yndlingsting, og ingen kan forstyrre dig. Jeg er vist ikke en født rengøringsdame. Nej, jeg tror, du er en meget bedre digter. Slet ikke noget, man kan gøre. Hvor er han? Han er blevet flyttet, Hvorfor er han blevet flyttet? fordi hans tilstand blev forværret i nat, så vi var nødt til at flytte. Vi er slet ikke færdige med historien. Ja, det ved jeg godt. Det er jeg godt klar over, men altså... Jeg skal bare se noget ID. Hej. Hej, Alfred. Hvordan skal Expressen vide, hvor jeg er? Jeg er bange. Jeg vil ikke til helium. Jeg vil blive her hos dig, mor og far. Alfred. Hej. Jeg har slet ikke fortalt dig, hvem der venter i det gamle træhus. Hvem? Jamen, det gør da alle dem for din familie, der ikke er her længere. Min mor og mor. Ja, han er der i hvert fald. Luk øjnene, Alfred. Så skal jeg fortælle om de magiske nætter i helium.